Nå, det er bare nejlak. Mette, nu skal vi i gang. Og det skal lige siges, det er op ad en bakke. Jeg vælter. Nej, okay. Jeg stejler med det. Ah! Det var fucking sygt. Jeg sidder og skrå. Hej, Gren. Gå med det. Skal vi bytte? Skal vi prøve at bytte? Nej. Okay. Men vi er altså ikke kommet så langt. Gå med det. Jeg falder bagover om lidt, mand. Ej, okay, det er noget led sne at være i. Skal jeg bremse? Det kan jeg ikke. Vi kom